her er en historie om liv og død, mest liv, og om familiesammenhold, kunst og kærlighed. Og selvfølgelig først og fremmest om modelteater, som er al kreativitets moder. Men det er også, lidt imod min vilje, blevet historien om mig og min kreative familie. Jeg er vokset op med det bedste fra alle verdener. Tegning, historie og kultur fra min far, og maleri, musik og teater fra min mor. Og midt i det hele stod det modelteater, som jeg fik som 9-årig, og som kom til at præge mig til i dag. I 2014 havde jeg ganske vist ikke spillet modelteater, siden jeg var 15. Men pludselig fik jeg mulighed for at genoptage den gamle hobby, da et ramponeret, 100 år gammelt teater kom ind i vores hjem og vendte op og ned på os alle sammen. Siden dengang har vi arbejdet os stødt og roligt hen imod opførelsen af forestillingen Aladdin, som jeg til lejligheden har gendigtet. Vil du også tegne lidt? Ja. Og sammen med Jakob og Sofia tilpassede vores nu meget udbyggede teater. Det har været en lang rejse, der har bragt os tættere på hinanden i familien, men som også har afsløret, at den gamle hobby stadig har en vanedannende effekt. I hvert fald på mig. Jakob og Sofia er glade for teater og glade for, at vi laver noget sammen. Men om de bliver lige så bidt af det, som jeg var i deres alder, det må tiden vise. Indtil videre vil jeg nøjes med at nyde den kostbare tid, mens vores søde børn stadig er børn. For det bliver de jo nok ikke ved med at være, frygter jeg. På modelteateret har man 2 guder. Den første er Dionysos, teaterets gud. Og den anden er ham her, Alfred Jacobsen. Den visionære litograf, der fra 1880 og frem sørgede for, at Danmark i dag har verdens flotteste modelteatre. Utallige store kunstnere er begyndt deres karriere på modelteater. Så nu bliver det spændende, hvor store kunstnere Jakob og Sofia bliver en dag. Ej, hvor har du lavet det flot, Jakob. Foreløbig gælder det om at nå frem til premieren på Aladdin, som vi har arbejdet på i snart 2 år. Og der mangler stadig en masse. Der kom hele slottet. Blandt andet skal vi have gjort lysanlægget færdigt. For det er lyset, der laver magien på et modelteater. Selve lyspulten var jeg så heldig at få af en gammel teatermand, så nu er det bare lamperne, vi skal konstruere. Det bliver den gammeldags slags med glødepærer, for jeg har ikke forstand på LED. Og i dag skal rampelyset gøres færdigt. Vi har allerede for lang tid siden savet et hul i gulvet, så rampelyset kan bruges både foran og bag ved fortæpperne. Og den røde og den blå. Ej, hvor fint. Og så har vi sat sølvpapir her foran, sådan så at når vi drejer den her, så kan vi ændre rampelysets indfald. Vi skal nemlig have 2 huller. Vi skal jo have et, når Sofia, hun åbner stykket som visdommen skulle ind, så skal Sofia komme frem her. Velkommen, kære publikum, til denne opførelse af Aladdin. Mit navn er Sofia. Jeg er visdommens gudinde. Det er mig, der skal sørge for, at I får kloge ord med jer hjem, som I kan gemme i jeres hjerter. Velkommen til den helt tomme scene. Den, vi skal lave nu, det er jo Morgianes hytte, og det er den kedeligste af alle scenerne. Der er kun ét tæppe. Jeg bliver nok nødt til at lave et eller andet form for mellemtæppe til det her. Jeg ved bare ikke rigtig, hvordan jeg skal gøre det. Der hører altså kun det her ene til. Så giv mig lige et øjeblik. Ingen af vores teaterlamper er stærke nok til at lyse bagfra, så man kan se ånden komme til syne. Så jeg må op på loftet og finde den kraftige arbejdslampe, jeg har stående deroppe. Au for... Sådan, den burde være kraftig nok. Wow, nu kan man se lampens ånd. Det var godt. Så kan han vende sig om, når ånden kommer. Og så? Så kan du kigge på, Jakob. Ja. Jakob er lige kommet, så er du publikum. Ja, okay. Så siger du, jeg vil gerne have noget med. Jeg vil gerne have noget med. Ja. Ej, hvor sindssygt. Ja, det er meget sjovt, ikke? Men den knirker lidt. Det er lavet, mens du var væk, Jakob. Der er lavet sådan en ny trekant uden trappetrin. Men vi snakkede om, at vi bliver nødt til at have et mellemtæppe, ikke? Altså, den er jo alt for... Altså,
Det er alt for bare, den der scene. Jeg tror, man kan tage noget af de her... Altså, hvis man fotokopierer noget af det, så tror jeg, man kan tage noget af det og bygge op som forgrund, ikke? Så vi ligesom får et mellemtæppe her. Som sagt, så gjort. Efter en masse bøvl og besvær fik jeg endelig lavet et mellemtæppe, der nogenlunde passede sammen med bagtæppet. Så jeg lavede et mellemtæppe baseret på bagtæppet. Og så når jeg prøvede at sætte Aladdin derind, så var han pludselig blevet meget lille. Prøv at se, hvor lille han er i forhold til kosten. Så jeg tænkte, der er ikke nogen vej udenom. Jeg bliver nødt til at lave ham større. Så tog jeg simpelthen og forstørrede ham op. Og det måtte jeg så også gøre med den, hvor han holder lampen. Så det måtte jeg lave fra starten igen, og det er faktisk blevet endnu bedre. Se, nu lyser lampen, som den skal. Det var ikke helt i orden før. Og så lavede jeg også Morgiane større, så de kan gå her. Nu passer det med højden på kosten. Men jeg tænkte, det ville være sjovt at have sådan en scene, hvor Aladdin går efter Morgiane. Jeg har jo Aladdin fra siden allerede. Og hun sådan prøver at stikke lidt af, og han vil jo gerne høre, hvordan det er gået over hos sultanen. Så jeg tænkte, jeg skal lave Morgiane fra siden også. Og det vil sige, nu kan Aladdin gå efter Morgiane her, og hun prøver at stikke af, fordi hun ikke helt vil fortælle ham, hvad der sker, og så kan de stå og snakke til hinanden. Så begge de her to figurer er nye. De findes hverken i den højde eller i den udgave i den oprindelige Aladdin. Der findes ingen figurer fra siden i Aladdin. Så passer det. Det glæder mig til at vise børnene. Nej, jeg mener hos... Skrædderen? Ja, han var jo din fars ven. Din far var bedst til knapper. Hans ven var bedst til bukser. De roste tit hinandens arbejde. Hvem spørger om skrædderen? Nå, jeg kan mærke, at det nok ikke gik. Men jeg har ikke givet op. Jeg vil kæmpe for min sag. Min stakkels søn. Man skal ikke spise kirsebær med de store. Så får man stenene i øjnene. Men... Og så fandt jeg noget mere her. Jeg fandt faktisk en Nureddin til, som jeg har lavet, da jeg var lille. Det er fordi, jeg har jo allerede dengang, der havde jeg tænkt mig, at når Aladdin han kommer og tager lampen fra ham til sidst, så skal han slå ham i gulvet. Så når Aladdin kommer ind, og så slår han ham i gulvet. Hvordan gør man det? Hvordan slår man ham? Hvordan får man ham her til at blive til ham her? Det gør man ved at have sådan en faldfigurfører. Så har man dem siddende sådan her. Så det her, det er det publikum ser. Og så vender man bare pinden. Det har ham der også fortalt mig om. Ja, vi har været ude at besøge Tony. Han havde sådan en faldfigurfører. Ja. Så drejer pinden, så kommer han op der, så ser det ud som om han falder. Og så ligger han ned og ømmer sig. Så kan man også bare gøre det meget hurtigt. Nu hvor jeg havde fået lidt gang i actionen, besluttede vi, at Morgiane også skulle besvime, når hun ser lampens ånd første gang. Så jeg fik min kone til at lægge sig på gulvet og se besvimet ud, så jeg kunne lave en figur af hende. Ligner det nogenlunde. Jeg skal have... Den grønne er ikke helt rigtig. Jeg skal have malet lidt mere på den. Man kan også se, der er en lille bitte smilebånd der. Ja. Og så kan vi gå videre med scenografien. Den allerførste scene, troldmanden Nureddins hule, har vi gemt til sidst. Og den er egentlig så flot, som den er. Så jeg tænkte på egentlig at bruge den nogenlunde, som den er. Den har jo, alle de her kulisser har jo et mellemtæppe og et bagtæppe. Og det ser egentlig udmærket ud, når man bare bruger det, som det er designet. Og så har jeg åbenbart, fandt jeg lige ud af, da jeg var 12, og jeg åbenbart synes, at der skulle sådan nogle kolber og reagensglas, så det ser ud som om, han også er sådan lidt alkymist. Så det sætter vi med. Og så fandt jeg også noget andet skæg, som jeg havde glemt fuldstændig. Jeg har åbenbart da jeg var lille, lavet en anden udgave af bordet, hvor han kan bladre i bogen, sådan så bogen skifter side. Og så mangler der et kranium der, fordi der havde jeg lavet en konstruktion, den er desværre blevet væk, og den er blevet væk lige for nylig, hvor jeg kunne dreje kraniummet, så det faldt på gulvet, så han kan slå i kraniet,
og så falder det på gulvet. Den skal jeg have til at køre igen, den der. Det kunne være meget skægt. Og så kan man sætte lys bagved, sådan så at Nureddin han ser, kommer vi frem? Ja, han ser slottet, han skal jo se, hvad der er sket med Aladdin, og så ser han, at han er blevet rig, bor på et slot og er gift med en prinsesse. Så bliver han rasende, og det er der, hvor han slår i kraniet, så det falder på gulvet. Men altså, det ser jo meget godt ud, som det gør her. Jeg er ikke sikker på, at jeg skal lave så meget om. Nå ja, så skal vi egentlig også have lys bagved hans ildsted. Sådan. Så er der ikke et øje tørt, vel? Skal jeg finde en eller anden måde, så det her lys, det også sådan ulmer lidt. Så læser Nureddin. En skat. Den største skat i verden. Vendepunktet i forestillingen er, da Nureddin får fat i lampen og flytter hele Aladdins palads til Afrika. Her kan vi bruge det gamle palads, men baggrunden skal jo så se lidt afrikansk ud. Der findes sådan en lille bitte dekoration. Den går kun hertil, der viser pyramiderne i baggrunden. Den har jeg så, ligesom jeg plejer, taget fotokopier og malet lidt og forlænget og klippet og klistret. Så nu har vi en kæmpe stor rundhorisont med Keopspyramiderne og Sfinksen. Og det vil sige, så kan man altså udefra, så kan man se, at nu er vi kommet til Afrika. Naturen har givet mig mange evner. Jeg mener at vide alt, hvad der kan vides her i verden. Kun kærlighed har jeg endnu aldrig prøvet. Men med lampens hjælp har jeg nu fået muligheden. Jeg sagde godt nok, at vi ikke behøvede flere figurer, men der mangler faktisk stadig et par stykker mere. Blandt andet Gulnares amme. Og den har vist aldrig fandtes, selvom den står i teksten. I gamle dage ammede de fine fruer ikke deres børn. Den slags havde de folk til. Så nu skal der altså laves en amme. Heldigvis har jeg en folkemængde, som jeg allerede har lånt et par figurer fra. Her kan jeg måske også finde en amme. Hende der er ikke så smart, fordi hun er tilsløret. Det vil man nok ikke være indendørs, så hun er for tynd og for ung. Men hende herover kunne man måske bruge. Hun har den rigtige alder og statur til at være sådan en amme, der er måske sådan 30 år ældre, 20-30 år ældre end Gulnare. Så hende tog jeg en kopi af og skar ud som figur, og man kan se, at hun står med armen op der. Det er jo ikke så smart, så jeg tænkte, man kan tage en kopi af den arm og sætte herover, hvis jeg drejer hånden lidt. Så det kom til at se sådan her ud. Der har jeg simpelthen bare flyttet den arm herover, gjort den lidt kortere og drejet hånden lidt. Så har jeg taget hendes ørering derfra og flyttet herover. Og så har jeg også lavet hende bagpå. Og der kan man se, at jeg har bare taget og kopieret hele underkroppen. Der tegnet den lidt op. Og så har jeg malet hendes slør, hendes tørklæde ned, så det dækker ryggen også. Men jeg manglede faktisk en figur mere, eller 2 figurer mere, nemlig Aladdins legekammerater, som man møder i starten, Selim og Sinbad. Og der er jo en dreng her, men han er alt for lille, han skal være på Aladdins alder. Han er måske kun 6 år her. Så jeg gjorde det, at jeg forstod ham op, så han blev på højde med de andre. Og så har jeg taget hans venstre arm og flyttet over i højre side, og hans højre arm flyttet over i venstre side. Og så har jeg lavet hans træk lidt mere voksne. Og så har jeg også lavet ham bagpå. Og der har jeg gjort det samme. Jeg simpelthen bare har taget den, der vender fremad, og så har jeg malet videre på den, sådan så at man ser ham bagfra i stedet for. Det vil sige, at jeg kan bruge lidt af den samme farve på hans arme og ben, men jeg skal jo lave musklerne lidt om. Jeg skal have lægmusklerne til at vende fremad der. Jeg skal lave hans nakke vender fremad i stedet for hans ansigt og sådan noget. Og sådan kunne jeg blive ved, hvis jeg havde tid nok. Gider du ikke stille dem op deroppe, Jacob? Altså, hvor skal de stå? Bare allerbagerst. Når det drejer sig om, hvordan man bevarer fællesskabet med sine børn, har jeg nok flere spørgsmål end svar. Men nu forsøger vi altså at lave et projekt i familien, hvor vi alle er lige, og hvor vi hver for sig gør det hele så godt vi kan. Ja, det er ikke så dårligt, det der. Det er slet ikke dårligt. Er det her den røde? Ja. Okay, godt. Så skruer jeg Du har i ned hvert på fald den. ikke noget blå. Jo, nu har du blå. Er det her blå? Det er rød. Okay, godt. Så vil jeg lige se, hvad Ja. det bliver. Jamen, så har vi den klar. Så kan vi stille den væk. Så skal du bare huske, hvad for noget lys du har sat.
Ja, det bliver lidt svært så. Belysningen af de her scener er efterhånden blevet ret avanceret. Og det er jo Sofia, der skal styre lyset, så for at der ikke skal være for mange knapper og håndtag at trykke på, har jeg fundet en metode, så det hele kan styres med et par stykker pap. Jeg lavede et stykke pap. Nu har jeg lavet den, så den passer til en Oratiens hule. Så det vil sige, når jeg laver lysanlægget klart, så måler jeg i stedet for nedefra, hvor de skal være de forskellige knapper, og så kan jeg bare skyde den der op, og vips, så kommer det perfekte lys op på scenen. Prøv at gå med op og kigge. Se her, så tænder alle lamperne, som de skal. Og så kan Sofia køre lyset, uden at skulle kigge på alle mulige diagrammer. Det er jo lidt smart, ikke? Og så skal vi tilbage til figurerne igen. Så nu har vi For selvom de er lavet af pap, kan de godt blive næsten levende. Vi har for eksempel en scene, hvor Aladdin gerne skulle trække sit sværd. Men den oprindelige figur vender fremad og holder i øret på et spyd. Så det krævede en ny sprallemand, lavet efter et fotografi af mig selv. Så begyndte vi at klippe og klistre, indtil at den her Aladdins tøj kom derover. Der kan man se, at der mangler noget af det, vi har klippet ud. Nu står han faktisk med det tøj på, som den frontale Aladdin har. Så kan man se, at det er meget tæt på at være den farve, han havde her, som han får herover. Men næste udfordring. Nu skal han så kunne løfte sværdet. Så der måtte vi jo tage en ny fotokopi, og så klippe hans arm ud, og så lave den selvstændigt. Så lad os prøve at se her. Hvis vi tager tæppet op. Nu står der ikke noget på scenen, men der har vi Aladdin. Han skal stå og hvile sig op ad en palme. Det har vi ikke lavet endnu. Og så kommer soldaterne, som han tror er en røverbande. Og hvad sker der så, Jacob? Ui, så trækker han sværdet. Så forsvinder sværdet, fordi de tager hans arm om på ryggen og linker ham. Med den her hånd, med den her tommelfinger, så holder jeg her, og så skubber jeg med en hvide. Så skifter jeg bare. Nå, på den måde. Yes, godt, bare lidt til. Fint. Vi får nye idéer hele tiden. I dag vil vi prøve at lave et hav, Lyser den? som morgensolen kan spejle sig i, når Aladdin vågner. Men vi har ikke helt fundet ud af, hvordan. Så har vi lavet et hav, eller noget vi tror kan blive til et hav. Prøv at komme og se, hvordan vi har gjort. Vi spændte nogle glinsende tråde ud mellem 2 træplader, så når vi sætter lys nedefra, ligner det en stille havoverflade. Bølgerne kommer, når vi spiller på dem. Meget let, ikke tryk for meget, bare sådan helt lidt. Så måneløse, det kan være, at vi skal hjælpe hende lidt. Ja, sådan. Ej, hvor flot. Det ser altså godt ud, det der. Velsignet være Allah. Store Gud, jeg takker dig af hjertet for min brud. Men hvad nu det? En røverbande? Nej, vi er din høje sultans livvagt. Hvad vil I mig? Vi vil lægge dig i lænker. Hvad har jeg gjort? Hvad du har gjort? Hvor er sultanens datter og det palads, du byggede? Men hvad mener du? Er det væk? Hvad er der sket? Det er det, vi gerne vil vide. Hvor skal jeg hen? I fængsel. Så blev vi endelig færdige med den sidste af de svære scener. Det er en forunderlig verden her i mørket. Jeg kan godt forstå dem, der tager skridtet fuldt ud og bliver professionelle teatermennesker. Juli 42 blev altså, hvad kan man sige, den blev banebrydende for mig. Da juletræet vi var færdige med at synge, så gik pludselig dørene op til spisestuen. Det var sådan en dobbeltdør, der var ind til spisestuen. Og hvad kom frem der? Et dukketeater. Og det hed Pegasus-teatret. Det var lige kommet dengang, og det var noget meget fint og moderne. Med en stor gul hest på blå baggrund. Og inde på scenen, der stod dekorationen til Skatteøen. Første akt af Skatteøen, kronen Admiral Benbow. Og det er meget sjovt, når vi taler om Skatteøen, som var det første, jeg havde på Dukketeatret.
Det var en af de første musicals, der kom op i Danmark med Sebastians musik. Og for øvrigt din bror som kampkoreograf, der lavede alle slåskampen. Så altså... Jeg var lige ved at komme med selv. Jeg ved ikke, om du kan huske det. Ja, jeg kan godt huske. Det var en lidt pinlig historie. Jeg kom til audition og fik rollen som kaptajn Smollett, og så sagde jeg nej, fordi jeg ikke havde opfattet, at I skulle på turné. Det havde jeg ikke tid til. Nej, det var du meget undskyld. Ja, det går ikke spor. Det går ikke spor. Du er tilgivet. Ja, tak skal du have. Ja. Men det lyder jo som om, at mange af de valg, du har taget senere i livet, har været farvet og inspireret af det der Pegasus-teater, du fik som 9-årig. Ja. Jamen altså, inspiration kommer altid nogle steder fra. Blandt andet derfra. Jeg kan ikke sige, at det er hele inspiration, men det er en stor inspiration. Også det er den skønne ting at lege. Man lyver ærligt. Det er jo løgn det hele, men det kan også være en ærlig løgn. Men en ting er alle de store ord. En anden ting er, hvordan man fører dem ud i livet. Jeg må indrømme, at jeg nok ikke var helt rustet til så omfattende et projekt. Sådan et teater der. Netop det eventyr, det indeholder. Det kører altså med en mere, end man kører med det. Sådan var det i hvert fald for mig. Det blev næsten en besættelse. Og en meget stor del af besættelsen var at prøve at finde en form for fællesskab omkring det med min familie. Anna-Britt er jo også lidt med, men det er mest børnene, Sofia og Jakob. Og de var faktisk meget optaget af det her teater. Og de var meget interesserede i at spille på. De glædede sig meget til at lave forestilling. Jeg tror ikke, de havde forestillet sig, hvor meget det krævede at nå frem til en forestilling. Og ambitionerne steg jo også undervejs. Og så voksede projektet og voksede. Men det blev ved at være en besættelse. Jeg har aldrig været ude for noget lignende før, faktisk. Hele efterårsferien, det første år, arbejdede jeg fra morgen til aften sammen med Sofia og Jakob. Det var heldigt, at vi ikke havde planlagt nogen ferie. For det blev det ikke. Og jeg har haft problemer med at sove i lange perioder, for jeg har drømt om modelteater. Det har fuldstændig overtaget mig, og det har været meget dejligt det meste af tiden, men det er også meget rart at sove. Jeg ved nu, at jeg er langt fra den eneste, der har mærket modelteaterets besættelse. Jeg kan kun sige, at det fyldte 90% af min tilværelse, det der dukketeater. Og at jeg tænkte på det uafbrudt, og hvad man kunne gøre med det. Og jeg sad og hørte musik, og forestillede mig, hvad der foregik inde på scenen, mens der var ikke nødvendigvis dukker med i det, men det sad jeg og forestillede mig alligevel. Jeg blev altså nærmest så afhængig af det, så jeg godt kunne vælge store fester fra, og sådan noget, for bare at være hjemme og sidde og lege med mit dukketeater. Altså, det gjorde jeg virkelig. Er du klar, Jacob? Ja. Og så... Selvom andre har oplevet det samme, er det alligevel lidt skræmmende, at lille teater kan overtage styringen i ens liv. Måske handlede det denne her gang for mig om, at jeg ønskede, at modelteateret skulle løse alting på én gang. Og i hvert fald som minimum skifte den ene afhængighed ud med den anden. Spil og underholdning. Det vil sige, det underholdning, der er på min skærm, fylder meget i mit liv. Altså, det er det, jeg har med mine venner. Så sidder vi væk fra hinanden. Så sidder vi og skyper, vi spiller, og det er sjovt. Det er totalt spilderliv. Det er fuldstændig spilderliv. Jeg udretter intet med det. Det er kun for underholdningens skyld. Og man bliver afhængig af det. Det er, ligesom, det er næsten ligesom cigaretter, altså. Fordi det er heller ikke sundt at sidde ved en skærm for længe. Og når det er, man spiller for meget, så bliver man bare... Man føler sig død indeni. Altså til sidst, så sidder man bare sådan... Intet er sjovt. Alt er bare ligegyldigt, og man sidder bare der og kigger, og man er fuldstændig smadret, ikke? Skærm er ved at virkelig at tage for meget overhånd, og det er virkelig... Det er en slem verden, man går ind i, når man sidder og kigger. Vores kloge børn kender godt til tidens udfordringer, selvom det ikke nødvendigvis gør løsningerne lettere. Men heller ikke vi voksne kan gøre så meget andet end at plante et frø. Du har ret, det er faktisk ikke værd til at lave dukketeater. Og så bare håbe på solskinsvejr, så det hele kan spire i ro og mag.
I næste afsnit bliver jeg undervist af 2 af de største modelteatereksperter, der er tilbage. Så skulderen kunne komme op. Jeg kommer også til at udveksle minder med mine gamle teatervenner, som jeg ikke har set siden 70'erne. Og nu siger jeg, hver gang havet er stille, så siger min familie, se, det er ligesom et dukketeater. Så et eller andet ligger der. Og så skal vi selvfølgelig høre nogle flere af kulturpersonlighedernes modelteaterhistorier. For selvom de har forladt modelteateret, har modelteateret tilsyneladende aldrig forladt dem. Så lad os få glæden op at stå ved at turde begynde igen, og bare begynde helt stille og roligt, ikke?